Så hvad laver du? Hvad laver du? Er du ved at hive tæppet af? Hvad? Er du ved at hive tæppet helt af? Må jeg se? Hvad er det du laver med tæppet? Må jeg se hvad du laver? Ja, må jeg se? Må jeg se? Øj! Tager du fat i tæppet? Ja, hvor skal det hen? Eller er det som du prøver at komme frem? Må jeg se? Nej, hvor er du dygtig. Hvad? Hvor er du dygtig. Yeah. Må jeg se dig? Ej, op med numsen. Hej. Hej.